Ja, hvad så er det Next Production igen, og jeg skal så sammen med, hvad hedder din kanal? Marlene 43H. Marlene 143H. 143H. Jeg skal nok hjælpe med at linke min kanal. Det er fint. Men i hvert fald, hvis vi så sammen, og i hvert fald, vi skal lave en ny ultra sindssyg, mega syg vlog, som du sikkert har set, med Gamer Production, som jeg har lavet. Vi har tænkt os lave en forbedring, hvor vi ikke bliver fanget af politiet, som mig og Gamer Production blev. Men i hvert fald, det her det er bare det begyndelsen, så I lige får at se, vi lægger nok videoen ud i morgen, så bare se den, så Hej. held og lykke, Charlie.